kan bare relateres til en MGP-sejr. Ølla. Så, Maja, du bliver 18 i dag. Du er gammel. Hvad vil du sige til dit forsvar? Fuck mit liv, mand. Dit liv er slut. Mit liv er slut. Jeg er nu voksen, du filmer på min patter, gør du? Jo, zoomer ind. Dejligt. Boobs. Hvad har du at sige, Lulu? Godt sagt. Nu falder min hat også af. Jeg bliver også snart 18. Fuck mit liv. Vi går i Stavre lige nu, tror jeg. På Stavrevej. Gå i Dragør, tror jeg nok lige. Nej, kan minde det. Dragør er meget sejere end det her. Jeg mener det ikke mig. Det var for sjovt. Du mener det. Jeg elsker Stavre. Det her er sejt. Jeg gider ikke den her hat mere. Jeg kan ikke overskue den. Jeg får ikke noget sol på mine dejlige hår. Hvad fanden skal du have sol på håret for? Fordi så bliver det mere blondt. Giver det mening? Ja. Den fibrer sig stadig.